jo mere desto bedre. Vækst, vækst, vækst. Og hvis du ved tv, skal teksten have sexeffekter. Du kan ikke benægte, knægt et faktum. Du skal spille ordentligt dum, hvis du ved radioen. Og hvis du vil lave et nummer, hvor du siger fuck Illuminati, skal du have et sponsorat, sådan så videoen er gratis. Så kan du stå og vifte med en finger og en læskedrik. Men ofte record skal der suttes hestepik. For musikere i dag, de fucking skøde hunden, imens reklamebranchen står og skummer flødeskum. Det er fint nok, hvis der er sjæle til salg. Men der er børn, der ser op til dem som en held, er du gal. Så hvis de ikke har noget på hjertet, skulle de lukke deres sædespalt og stoppe med at fodre finansmændenes fede kalb. Hvis de fik en krone for vort sprog, de kunne sige penge på, havde de råd til en pose Ducatos, før de skulle i seng. Yo!